mod Orientkaj i spor 1. Hedder den det? Ja, det havde han fået opkaldt efter sig. Men den er ikke åben. 88 kvadratmeter. Ja, der får du 6. En treværelses på første sal.
Val? Ja, han er 6 måneder. Nå, Så han er lille. stadig lille valg. Det er den samme budskov. Altså når de bliver modne, ikke? Og mørke. Ja, det er flotte. Ja. Det er vildt flot. Ja. Jeg tror vi lige på det faktisk er det. Ja, det kan jeg. Her der er rimet kammusling. Jeg vil faktisk anbefale jer, ikke? Ja. Så sidste. Hvad har vi her? Det er, hvad er det ikke? Er det jo... De er også veldig smør. Hej, man er Niklas, og der var også en kvinde, som arbejdede her. Jeg tror, Jakob har adgang til den.
godt lide, fordi men vi havde nogle hjertekirurger, der også tog derover i Det tager jeg meget seriøst. I know these winding roads will lead me home. To you I'll go. I know these stepping stones I've walked alone. To you, my home. Now I stand by your side. Oh, on our own time. Oh, we'll be alright as long as we stay side by side. From the coldest nights to warmer degrees, we'll get by. You and I, side by side. For its home manufacture of fruit liquors. Which fruit is used? Is added to sugar and clear liquor. It's not Nada. Hun har eyes on the prize herovre, men jeg tror, det er stadig. Jeg har sagt, det er ikke så stærkt. Okay, godt. Okay. Ja, det er ikke så stærkt. With the cherries that are pressed from rose, we have some sunflower crumble on top together with our watercress. In the middle we have our homemade cream cheese based on soy. The vinegar. Ce grand vin de Bourgogne. Wow. You have walking distance. No, it's made out of 16 ingredients. I can only tell you two. Tomato and tamarind. Okay. That's some secret, right? Yes, it's a secret. None of us knows. Not of the For the starters, I have sharing plates. So this is Danish gem lettuce, grilled in koji seasoning. We serve it with a miso peanut pralina, salted gooseberries, and a hazy IPA and butter sauce on top. Yes, always. Especially when you say it, right? Yeah, Like, yeah. are you sure? One time it was really hot. Baby miso, and they're lying on best charred spring onions. Okay. I'm finishing it off potatoes cooked risotto style with a lot of butter and a mushroom puree underneath. I think we will give them 17. And they say, well, it's lentils. Hi. Cook them and you can have food for several weeks Hi. with a couple of euros. Jo. Well, that's me. You talking to me? The big ones first.
ordbønden først. Hvad var det her for noget? En svampebrød og noget rødhund. Hvad hedder det andet? Cranberry? Hvad hedder det? Rønnebær. Rønnebær. Er det kolden? Så skal man være lidt alene, før man tænker over, hvordan man egentlig har det med sig selv. Hende ved at være alene, ikke? Fordi vi har jo 2 steder, hvor på Madeira, hvor der er god pizza. Men det var ikke sådan, jeg besøgte lige så gerne min egen rugbrødsmadder. Men det er sådan virkelig... Men jeg spiser heller ikke særlig. Jeg så det på Madeira faktisk. Jeg så det. Kørte. Ja, vi var sammen. Nej. Det vidste jeg. Så alle husene er meget nyere end et sted heroppe. Og jeg forstår ikke, hvor de får penge fra. På en eller anden måde sælger den. Har nogle penge på en eller anden måde, eller har nogle sorte indtægter ved siden. Hvad er det? Ja, fordi der skal nemlig klippes.
Jeg har i en årrække været meget interesseret i at finde et gammelt hus nede i det sydfynske øhav på Ærø og på Langeland. Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello, Ramona. I reach through mysterious ceilings, my only hope. I look for